Flere og flere danskere spiser stadig mere fastfood i deres hverdag. Det er hurtigt, det er nemt, det er billigt, men kan det nogle gange gå for hurtigt? Det vil vi undersøge i aftenens program. Velkommen til Humbug. Alt er afsløret. Vi er blevet kontaktet af højskoleeleven H.P. Bunde om, at der er noget jævnt galt med en toastforretning ude på Vallekilde Højskole. Derfor er vi taget ud for at mødes med H.P. Bunde, høre hvad han har oplysninger i sagen, om der er hold for videre undersøgelse. H.P., du har været udsat for nogle af snaskerens salgsmetoder. Hvad er det helt præcis, at de går ud på? Jamen altså, de går altid rundt, og så har de jo hængt snaskerens sædler op over det hele. Og så derfor er de jo også åben hele tiden, så man kan komme og købe noget. Og det går ud over kvaliteten. Så de rengør ikke nogen af deres toastmaskiner? Nej, det gør de jo ikke, fordi de har ikke tid til det. Fordi de skal altid være klar til at lave toast, og de har heller ikke nogen værktøjer, der er rene. De bruger lige en gaffel til at smøre rundt, men så tager de bare skinken og osten direkte med fingrene, uden handsker eller noget. Og de har jo nogle gange lige været på toilettet. Hvad var det for nogle følelser, der gik igennem dig, da du fandt ud af de her forretningsmetoder, som snaskeren anvender? Altså vrede og skuffelse, og også, altså, jeg bliver også ked af det, at man ikke kan stole på mennesker mere i sådan nutidens Danmark, og man ikke kan stole på, at det bliver gjort ordentligt. Man kan ikke have, at folk skal blive syre for diarré af at spise deres mad, fordi de ikke bruger handsker eller vasker fingre. Det er simpelthen for dårligt. Dårlig stil. H.P. Bunde er ikke den eneste person, som er skuffet over snaskeren. Inden på Trustpilot er der adskillige brugere, som har skrevet negative anmeldelser om virksomheden. Her er bare en af dem. Fuck, hvor er det dårligt. Hold jer væk fra snaskeren. De sælger lort med lort på. Her den anden dag bestilte jeg en toast fra dem, men den var fyldt med noget jævnt ulækkert. Kødet smagte, som om det kom fra en slagter, der lukkede sidste år, og jeg tror ikke engang, det var svinekød, de overhovedet brugte. Jeg har endda også fået det mega dårligt efter at have spist mad fra dem et par gange, så nu føler jeg mig presset til at skrive herinde for at advare alle om ikke at bruge snaskeren. Kærlig hilsen, xx34n4n4m4nxx/. Hvilken virksomhed er snaskeren overhovedet? Snaskeren bliver drevet af to personer. Den kyniske forretningsmand, Lukas Dandanel. Og den excentriske business innovator, Johannes Poul Pedersen. Forretningsmodellen er simpel. Toasts 24 timer i døgnet. Det giver penge i kassen. Problemet er bare, at ifølge interviewet med HP og brugerne på Trustpilot, går det ud over produktkvaliteten. Vi har sendt en muldvarp i marken. Vores muldvarp er ikke et fly, men en højskoleelev. Han er sendt ind for at købe en toast hos snaskeren, så vi kan lave en hygiejnisk undersøgelse senere i programmet. Undervejs stiller muldvarpen kritiske spørgsmål, så vi kan høre, hvordan snaskeren kommunikerer med deres kunder. Bare en almindelig toast, ja. Bare en, ja. Okay. Er den der toast, jeg tænker, jeg bruger? Ja. Den ser godt nok lidt ulækker ud, hva'? Synes du det? Ja, det gør du også. Der er et hår her. Er det meningen, der er hår i, eller hvad? Nej, det er meningen, men... Ja. Bliver man ikke syg af det, at spise en toast? Nej. Det er jo varmet op og sådan noget. Muldvarpen spørger nu ind til virksomhedens håndtering af fødevarer. Jamen, hvis det ligger der, begynder det så ikke at rådne og sådan noget? Det er jo ikke rådne, det er under varmen. Det er ligesom rådne, det er ikke. Når I åbner sådan en der skænke, hvor lang tid ligger den så åben? Det ved jeg ikke. Det er en par uger, tror jeg.
måned. Kom nu hurtigt, vi sender toasten til mig. Kan den godt holde sig så lang tid? Ja. Den holder bare til hen i juli måned. Men det er ikke, hvis den ikke åbner. Sidste anden status for mig, så er det fint. Selvom det virker meget utroværdigt, forsikrer snaskerne altså muldvarpen om, at deres håndtering af skinken er i orden. Skal du ikke have plastikken af den ost der? Nej, det var sådan noget spiseligt. Det er helt vildt. Johannes Poul Pedersen fortæller muldvarpen, at han ikke skal pakke osten ud, da den er emballeret i spiseligt plastik. Du vasker ikke hen, inden du lavede toasten? Nej, jeg har ikke det ene. Nu skal man ikke have sådan ret god hygiejne, når man har sådan en madpligt. Snaskeren påstår til syneladende, at de ikke behøver at have ordentlig hygiejne. Jeg tror, det er færdigt. Ja. Du må bare lige få sådan en serviet til dem. Er det okay? Jo. Er I sikre på, at man kan spise den der plastik der? Ja, jeg tror, det er faktisk. Men osten er overhovedet ikke smeltet. Den er smeltet inde i plastikken. Ja. Det er jo vinde inde i plastik smeltet. Okay. Tak for det, drenge. Vi vender tilbage til toasten lidt senere i programmet. Imens er vi taget ud for at præsentere vores oplysninger for nogle af eleverne på Vallekilde Højskole, så vi kan høre deres holdning til snaskeren. Har du benyttet dig af snaskerens produkter? Ja. Ja, det er der sket et par gange, når man har været små fuld. Hvad hvis vi fortæller dig, at snaskeren aldrig rengør deres toastmaskiner? Rengør de den aldrig? Ej, det er godt nok ulækkert. Altså, aldrig nogensinde. Det vil slet ikke overraske mig. Det vil slet ikke overraske mig overhovedet. Okay. Ej, det kommer bag på mig. Hvad synes du om snaskerens produkter? Det er noget af det mest horrible, jeg nogensinde har oplevet. Har du haft dårlig mave her på Vallekilde? Det er vel sket, at man har haft lidt kakaomave en gang imellem. En enkelt gang. Relativt kort tid efter, at jeg spiste noget fra slaskeren, så det kan godt være det derfor. Ja, det har jeg da. Det har alle da haft, forhåbentlig. Jeg tror meget muligt, det kan være på grund af snaskeren. Fordi det er jo ligesom lidt i navnet, at det er noget snask, ikke? Hvad synes du om, at du måske har spist noget, du kan blive syg af? Det har jeg det selvfølgelig ikke godt med. Det er aldrig ret med dårlig mave. Tak skal du have. Vi tager nu toasten, som vores muldvarp købte i snaskeren, med til levnedsmiddel- og fødevareekspert Nana Hansen, for at høre, om den er så ulækker, som HP Bunde og brugerne på Trustpilot påstår. Nana, er der noget specielt, man skal lægge mærke til ved den her toast? Er der noget galt med den? Altså først og fremmest, når jeg får den i hånden, så er den jo kold. Og det er ikke særlig godt. Hvornår er den her lavet? Jeg tog for 2 timer siden. Så det vil sige, at den her har stået ude for køl for, ja, i 2 timer. Det er ikke særlig smart, når der er kød i. Der er rigtig mange bakterier i den her lækkerbisken her. For det andet så er der plastik på osten, det har jeg også hørt et sted, det ikke er særlig sundt. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg vil ture at spise den her. Den er faktisk rigtig ulækker. Hvad vil du sige til folk, der er blevet syge? Jeg vil sige, at de skal ringe et sted hen, så at den biks kan blive lukket med det samme. For det er simpelthen for klamt. Og er der nogen beviser på, om det overhovedet er kød, der er i den her? For det virker mest af alt som plastik. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. En svamp. Det er klamt. Er der noget i forhold til brødet, de bruger? Ikke andet end, der er lidt mug på. Sådan. Det kunne det godt ligne. Selvfølgelig, ja. Ja. Det er heller ikke så lækker, nej. Tak skal du have. Efter et par dage uden spor bliver vi kontaktet af en tidligere medarbejder fra snaskeren og aftaler at mødes et hemmeligt sted på Vallekilde Højskole. Jeg vil altså gerne være anonym. Vores kilde vil gerne være anonym, og vi vælger derfor at kalde hende for Emily Arrow. Emily Arrow, du har tidligere arbejdet for snaskeren. Ja.
Hvordan har du det med, at du ikke har fået nogen betaling for det? Jamen, det har ikke været nemt for mig. Jeg har fået et indtryk af, at jeg måske ikke har arbejdet hårdt nok. Jeg har hørt fra andre kilder, at du faktisk har over 300 arbejdstimer nede ved dem, og du kun har fået 3 toast for dem. Hvad er det for nogle følelser, der går igennem dig nu? Jeg føler mig snydt og ærgerlig over situationen, og jeg bebrejder også mig selv rigtig meget. Jeg kunne have godt have gjort noget, føler jeg. Men jeg har simpelthen været magtesløs i en position. Det har været lille mig over for 2 mænd, og jeg har simpelthen ikke haft noget at sige til det. Hvis du nu ikke havde valgt at være anonym her, ja, havde du så været bange for, at de ville komme og gøre nogle slemme ting ved dig? Ja, det er helt klart derfor, jeg har valgt at være anonym i dag, fordi at situationen er faktisk, at jeg bor lige ved siden af dem. Hvilket gør det meget mere besværligt at, sådan, at ytre sine følelser omkring det, fordi at det, når det er ens naboer. Hvordan har du det med, at du har været med til at lave noget mad, som der er dårlig kvalitet, der er faktisk nogen, der er blevet syge af? Ja, altså nu kan man sige, at jeg har ikke været med til at lave selve maden. Der vil jeg nok have trådt ind. Men jeg har selvfølgelig jeg har udviklet menukortet og fået de ting, de har solgt til at lyde rigtig lækre og delikate, og det har de ikke været. Og det har jeg rigtig dårlig samvittighed over, rigtig grim smag i munden over, kan man sige. Især når det er så blevet betalt i af deres toast. Det har jeg også sådan bogstaveligt talt rigtig grim smag i munden over. Du siger, du har fået en grim smag i munden. Kan du uddybe det? Jamen, du ved, det er bare... hvad skal man sige? Det er en grim smag på alle mulige måder. Det er sådan en smag af, jeg ved ikke, altså sådan en smag af, jeg ved ikke, dårlig samvittighed og bare man har været et dårligt menneske, ikke? Over for andre, men også over for sig selv, og man stod ikke mere op for sig selv. Inden Emily Arrow kontaktede os, prøvede vi at få arrangeret et møde med højesteretsdommer og professor i jura, Torben Schmidt Hansen. Vi ville nemlig også have en juridisk vurdering af sagen om snaskeren. Efter interviewet med Emily Arrow møder vi ham. Snaskeren har drevet toastvirksomhed her på Vallekilde Højskole de sidste halvårs tid. Er det sådan rent juridisk lovligt, det de har gang i? Altså med det materiale, der er blevet forelagt mig, der kan jeg se, at der er overtrædelse inden for 3 juridiske regelsæt. Der er selskabsretten, der er det arbejdsretslige, og så er der hele konkurrencelovgivningen. Og snaskeren forbryder sig mod alle 3. Så de betaler ikke engang skat af det, de laver? Så vidt jeg kan se, så er det sort virksomhed det hele, ja. Er der noget, du sådan vil uddybe omkring... Altså det selskabsretlige, der er det jo en helt uigennemskuelig konstruktion, der er i ledelsen af hele det selskab. Det skal jo være offentligt tilgængeligt, hvis man sælger toast. Det ved enhver. Ved siden af det, så er der det arbejdsretslige, og der er det mit indtryk, at nogen enten ikke har fået løn, eller hvis de har fået løn, er de i hvert fald ikke efter nogle tariffer, der kendes nogen steder. Og i forhold til konkurrencelovgivningen, så er de jo en trussel mod hele næringslivet i øjeblikket. Vi har snakket med en anonym kilde, vi har valgt at kalde Emily Arrow. Hun har arbejdet over 300 timer, og hun har ikke fået så meget som en toast eller en eneste krone for det. Hvad vil du sige til det? Det bekræfter jo så bare den formodning, jeg havde med det materiale, der er blevet forelagt mig, at det er helt, helt urimelige og ulovlige vilkår, der er på det arbejdsretslige område. Kan man sige, at Vallekilde Højskole er gået hen og blevet en slags skattely? Zone. Ja, det kan man jo sige, at det er jo faktisk et yderligere kompleks til det her. Der er en halvoffentlig finansieret institution, som har vendt det blinde øje til her. Du skal have mange tak, fordi du stiller op til interview. Selv tak. Nu har vi indsamlet nok informationer til at kunne interviewe snaskeren. Her er, hvad vi har fundet ud af. Vi har HP Bundes anklager. Men kan man ikke have, at folk skal blive syre for diarré af at spise deres mad? Paul med tvivlsomme kommentarer til sine kunder. Højskoleeleverne, der er negative over for snaskeren. Det er jo ligesom lidt i navnet, at det er noget snask, ikke? Det er noget af det mest horrible, jeg nogensinde har oplevet. Så var der Emily Arrow, som følte sig magtesløs og udnyttet. Det har været lille mig over for 2 mænd. Og ikke mindst har vi en fødevareekspert. Det er simpelthen for klamt. Og en juraprofessor. Så vidt jeg kan se, så er det sort virksomhed det hele. Der underbygger anklagerne.
Derfor prøver vi nu at kontakte Johannes Poul Pedersen over telefon for at få arrangeret et interview, så vi kan spørge ind til anklagerne mod snaskeren. Hvis de ikke ønsker at stille op til interview, er vi tvunget til at indsætte en muldvarp for at kunne afsløre dem i deres ugerninger. Du taler med Poul fra snaskeren. Hvad kan jeg hjælpe med? Goddag, du taler med Rasmus Valentin Kaj. Jeg kommer fra et tv-program, der hedder Humbug Alt Afsløret. Vi vil høre, om du og din makker, Lukas Dandanel, vil stille op til et tv-interview med os omkring jeres toastforretning. Vi har meget stramt program næste stykke tid. Jeg tror simpelthen ikke, at det har vi ikke tid til, desværre. Men vi ikke udtaler til tv omkring jeres virksomhed? Det lyder meget tiltrækkende alt muligt, men jeg skal simpelthen ikke finde tid i kalenderen til det. Jeg kan se, det er helt googlet næste lange stykke tid. Jeg tror, det er umuligt. Okay. Det er bare i orden. Det må du meget undskylde. Ha' en god dag. Hej. Med. Hej. Johannes Poul Pedersen vil desværre ikke stille op til interview. Derfor sender vi en muldvarp i marken. Vores muldvarp Glenn er gået undercover som nyansat medarbejder i snaskeren. Vores håb er, at de vil afsløre nogle af deres forretningshemmeligheder, så vi efterfølgende kan konfrontere dem med deres udtalelser. En af de ting, vi gør, der bliver sluft, er, at vi fjerner ikke plastik, fordi det tager for lang tid. Lukas Dandanel har lige afsløret, at de lader være med at pille plastikken af deres toast for at spare tid. Der har været episoder, hvor folk er blevet ret syge af at spise vores toast. Fordi vi har egentlig overhovedet ikke noget hygiejne på nogen måde. Altså, det er måske ikke. Så jeg vasker sgu aldrig hænder, når jeg laver toast. Altså, men. Og vi rengør næsten hjemme af den der toaster der. Nu har Johannes Poul Pedersen afsløret, at folk er blevet syge på grund af snaskerens mangelfulde hygiejnepolitik. Og han aldrig vasker hænder. Folk køber hylder næsten altid toast, når de er tørre mænd, eller når de er fulde. Og der er ikke så meget, hvis der er plastik i, hvis de ikke er rengjort. Vi går ind og konfronterer lige så snart vores muldvarp er i sikkerhed. Hej. Vi kommer fra et tv-program, Humbug, alt afsløret. Hvordan synes I, at det ser ud, at I ikke rengør jeres maskiner? Det er ikke, det passer ikke det her, det passer ikke. Hvordan, hvad vil I sige, når det kommer på landsdækkende tv? Nej, ingen kommentarer. I har drevet virksomhed i lang tid. Hvad er jeres kommentar til alle de folk, der har købt ved jeres toastvirksomhed? Nu bliver folk syge. Vi har jer jo på bånd. Vi blev ved med at køre jeres virksomhed videre. Hvad hvis politiet og retten kommer ind i det her? Må vi se jeres toastvirksomhed? Johannes Poul Pedersen og Lukas Dandanel vil tydeligvis ikke udtale sig til programmet. Men hvis de havde gjort, havde vi spurgt dem om følgende spørgsmål. Hvordan de har det med, at der er så mange mennesker, der er blevet syge efter at spise deres toast? Hvorfor de ikke har udbetalt løn for over 300 timers arbejde til Emily Arrow? Og sidst, men ikke mindst, hvad er spiseligt plastik? Lige meget hvad de to toaster har tænkt sig at gøre, vil vi følge op på sagen her i programmet. Indtil da kan du se med i næste uge, hvor vi har spændt et kamera på Katten Mogens Mistrups hoved. Humbug er slut for denne gang. Ha' en god aften.